Det er lavet af tin. Det står selvfølgelig ikke frem her, men jeg har da et billede af det. Jeg kan lige se det rundt. Der gælder det om at samarbejde meget, fordi de fire, som skal høre sammen, skal jo helst syes med de rigtige farver og de samme farver. Så det kræver et vældig samarbejde. Vi er en eller anden tjekker. Det er for større fra en intern karakter. Jeg kender jo ikke teknikken. De har nemlig delt landet imellem sig, men hver især ønsker de at være ene hersker. Det ender da også i en bitter og uforsonlig strid. Svend Grathe, den vredeste af dem, inviteret til gilde i Roskilde. Her får han Knud myrdet og har også kigget på Valdemar. Men Valdemar skynder sig til Jylland, og nu er der krig mellem ham og Svend, som forfølger ham. Det endelige slag står på Grathe Hede. Her bliver Svend slået og flygter. Men da han hviler sig,